Giv et tegn, hvis du ønsker at blive her, men du er gået over på den anden side. Kan du mærke en mærkelig varme? Ja, jeg synes lige, at det brænder. Jamen, det er sjovt. Det brænder, og så ligesom hårrødderne, lige op i hårrødderne. Kan du mærke det? Ja, det er kurvrødderne. Ligesom det løfter. Ja. Skal nok få ham væk. Det er ham. Er det ham, der gør det? Ja, ja, for han er ikke mig for at slippe. Ej, det er ligesom, at hænderne de brænder fuldstændig. Så, kan du mærke? Kan du mærke, han slap?